Hvad er det? Jeg har ikke nogen penge. Og så rik. Make him rich. Nu kan du räkna. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 2200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3200, 3300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4600, 50, 60, 70, 80, 90, 6000, nu har jag tappat räkningen, 600, 10, 20, 8. Nej, 5, nej, 4000.